Jeg står lige med Herredsåsens anfører Mathias Holm, og vil gerne lige spørge, hvad er dine forventninger til dagens lokalopgør? Jeg tror, det bliver en meget lige kamp, og får en masse spil, og det bliver en stærk kamp også. Meget modstand også. Og kender I hinanden? Ja, går på hold sammen. Hvor mange af jer spiller på bedste hold? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor mange jeg har fra det andet hold. Men du kender en del? Ja. Ja. Tror du, I vinder? Jeg har store forventninger for det. Ja. Ja, vi får se.